Hej YouTube. Hej YouTube. Velkommen tilbage. Ja, velkommen tilbage. Det er Alex Tech Channel her sammen med TotalGamers.dk. Yes. Altså, i går, der så vi Dule99 var med, men han har ikke lige taget telefonen på Skype, så det bliver lige uden ham i dag. Sorry. Jeg kan lige se, om han har skrevet. Sig os ikke en video. Nå. Men vi sidder inde på den samme show, som vi gjorde i går. Ja, det kunne vi ved. Goopy. Craft. Nej, faktisk kunne vi ved. Fuck det. Altså. Og hvis der er nogen, der spurgte, hvordan jeg bare lige kunne skrive det der welcome to Goopy vildt så hurtigt, det er fordi, jeg har makros. Ja. Yeah. Og se. Oh my god. Hvad fanden skal vi lave? Jeg ved fandme ikke, hvad vi skal lave. Okay. Ups, prøv at se døren. What the fuck? Prøv at se, hvem der går ind i farmen. Det er Nørgaard. Hej Nørgaard. Jeg var lige kommet med at slå den ihjel. Ej, skal vi ikke hugge noget træ? Nej, skal vi ikke lige farme lidt? Og selvom det er pissekedeligt, så. Jeg satte bare alt muligt pisse i den chest. Nej, du skal ej. Jo, jeg skal. Nej, det er der, hvor vores dejlige mad skal være. Vores dejlige mad. Okay. Kan jeg vide, hvad han skal være i YouTube? Det er jo ikke så smart af ham at gå bare midt i video, men hvis I er klar, gå ind på TotalGamers.dk kanal og klag. Hvis det er det, I gerne vil. Men I bestemmer selv. Hey igen. Der var han så igen, var YouTube? Det var fordi, jeg havde lige glemt at sige, at jeg filmede. Nå. Altså. Det er fandme irriterende, når det sker. Det er stadig lidt upraktisk på en video. Men det må du om. Okay. Hallo, jeg glemte det. I know. Jeg havde det lige på hjernen, og så glemte jeg det. Hallo, hjælp mig lige med at farme. Men jeg skal jo ligesom også holde med tiden. Ja, og i dag har vi endda sat tid på. På grund af jer, så. Fordi jeg ikke glemt som i dag. Hvor lang tid vil du da filme? Sådan. 20 minutter. Kun? Kun. Det tager skide lang tid at uploade dem. Ja, men de professionelle, de tager 20 eller sådan noget. Ja, jeg sagde også 20. Du sagde 10. Jeg sagde 20, hvor nok. De er professionelle. Der skulle da ikke være professionelle. GXP Gaming, Benny One, Brian fra Danmark. Han er ikke professionel. Jo. Hvis du kalder dem professionelle i forhold til Smosh og dem, så, okay. så vil jeg bare kalde GX og Benny One for noobs. Smosh, de har flere subscribers end der er mennesker i Danmark. Ja. Næsten 1 million mere, faktisk. Ja, det er helt sindssygt. Utroligt, de har fået så mange. Jeg synes, de er heldige med det. Se her. En dejlig pickaxe. Ser du overhovedet Smosh ret tit? Nej. Det gør jeg sådan set heller ikke, men Altså, det er sjovt, når jeg gør. Jeg kan ikke se YouTube. Hvorfor? Det er da sjovt nogle gange. Jeg synes, det spilder tid. Bare ikke hele tiden. Ikke hele tiden, det kommer an på, hvad det er. Ja. Hvis det er mig, eller Pony, så synes jeg, det spilder tid. Hvem er dig? Det er sådan noget pipjat. Jeg forstår ikke de der drenge, der kan lide det. Ja. Nu kommer my little baby. Nu kommer my little baby. My little baby. Et her, der kommer super sjove nye babyer. De kan da tale. Og de kan da slå brust. Køb det nu i Tøjsøv Lort.
Det koster kun 1 milliard kroner. Og det var fandme sjov reklame, det der. Ja, det var det egentlig. Synes du? Synes du ikke? Jeg synes bare, det var random. Det var underlig. Er jeg også? Jeg er født underlig. Ja, det ved vi godt, alle sammen. Eller gør I? Du holder øje med tiden, ikke også? Lad det der. Vi hænger får film det med ret 10 bedst. minutter. Hvad? Vi hænger film med 10 minutter. Fedt nok. Er jeg også? Ja. Sorry, fordi jeg skal lige bruge en lommeregn. Jeg gider ikke tørre med at regne 64 gange 4 ud. 256. Bliver du engang ind i Minecraft, imens du filmer? Hvad? Filmer du engang ind i Minecraft, så du går ud på dit trævebord og alt muligt? Nej, jeg satte bare en aktion i gang. Jeg skulle bare lige bruge en lommeregner til det, fordi jeg overgår til at regne ud. Kan man bruge en lommeregner derinde? I hvad? Kubi? Jeg bruger bare Microsoft, eller jeg computerens lommeregner. Nå. Det tror jeg da ikke, I kan se, fordi man plejer ikke at kunne filme det. Se. Og for satan, det der går kraftigt med næs. Kraftigt med næs. Vi skal sgu også lige vise den bus. Den er sgu ret fræk alligevel. Mathias! Ja. Hvad er der? Du behøver ikke at tale sådan i videoer. Ligesom jeg kan huske dig i går om dyresex, det er sjovt. Du er mega klam. Nå, jeg bare... Jo, Hvad er det? Nå, Hvad? du er bandet mig, du var. Ja. Nej, du er den der lort, vi lavede nede i skolen. Okay, hvad hedder den nu? Jeg tror måske, jeg kan huske, den hedder Bitch. Du kan skrive skråstreg home, så kan du se, hvilket du har. Yes, jeg fandt det. Den hed faktisk Bitch, den gjorde. Fedt. Kæft, ja. Der står en Creeper Reaper dernede. Og der vil jeg gerne lige hygge med mig. Det er en creeper, John. Nej, det er en penis. Mathias! Det ligner det altså. Men hold kæft med det der. Hold kæft. Kæft, Mathias. Det lød ligesom nørker. Kæft. Nu kæft, Mathias, mand. Hold fandme at snakke sådan, synes du. Det gør ondt. Det går til at slå mig nu også. Jeg tror, snakker vi ikke om John Kasper Tingeling i første video. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror det ikke. Jo, det gjorde vi sgu. Vi snakkede sgu om det. No way, no gaming. Ja. Ja. Vi snakkede også om barbecutter. Nej, vi gjorde ej. Jo, vi gjorde. Nej. Jo, vi gjorde. Nej, vi gjorde ej. Okay, det kan jeg godt lidt finde frem, når vi er færdige med at filme. Det snakkede vi altså ikke om, men... Jo, jeg Troels tog Katrine på dem. Ja, okay. Det var rimelig klamt. Det var fordi Troels ville få hende væk, så tog han hende lige på rapsen. Ja, så er det godt, Mathias. Så behøver vi ikke snakke om det. Vi kan efter få nok. Ej, det er typisk små børn, der er 3 år. Troels han er 9, men han ligner en eller anden på 4. Han ligner min fætter, og han er kun 3. Seriøst. Yep. Ej, gider ikke. Ej, det er fair. Ej, Troels. Ej, Troels. Hej. Hej med dig. Hej. Hej. Nam, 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 nam. Det kan godt være, det der lød forkert, men det var også meningen. Nam, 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 nam. Han er lidt... What? Hvad skete der lige for det? Jeg er lige blevet sådan lidt... Let's go on. Så lige pludselig så kom den bare ud af Minecraft. Hvad August, fanden hørte skete du, der? hvad den nye Tivoli for rutsjebanen skulle hedde? Eller en ny forløsning skulle hedde? Nej.
Han skulle i et andet kælder eller andet, altså dræbe en syvende. Ja, jeg har hørt det. Hvad hed den egentlig? Jeg har dog glemt det. Kan jeg egentlig heller ikke. Og ja, jeg er egentlig en sådan bitch. Det kan jeg rigtig godt for. Fordi jeg har en irriterende hjerne, der er lidt, det er lidt den en gang imellem. Ja, det er den. Server is full. Er du gået ud? Jamen, jeg ved ikke helt, hvad der skete. Lad mig stoppe videoen. Fuck det, men jeg simpelthen der er en, der er gået ud nu. Ej, en til. Nu er der 8. De har sat spillepladserne helt op til 200. Seriøst? Ja. Og der er 56 inde. Før der var den kun på 100. Eller faktisk kun 40. 100 er måske kun på 40, tænker jeg også lige. Er det seriøst 200 spillepladser? Ja. Ej, jeg er stadig ikke ud for at tjekke. Jeg sidder så filmer. Nej, for helvede. Det var mig, lille creeper. Åh, hvor er jeg dum. Nu kommer vi ind på mig, lille creeper. Så er vi her igen. Så er vi her på Fræk-serveren. Hold kæft. Fræk Village. 10S. Frækvilde. Hold nu mund. Frækland. Hold mund. Bræk. jeg skulle sige Brækland, så kom jeg til at sige Brejland. Hej Brejland. Nu skal vi Hvordan til. går det? Hej Creeper John. Hej Går det godt? Hedder han Det John? er Nørgaard. Hedder han John? Ja. Er du sikker? Er du sikker på, at den ikke gør? Ja. Jeg ved jo aldrig. Jeg ved jo aldrig med mig. Og man ved jo heller aldrig med dig. Og bam. Shit. Jeg hørte bare sådan en zombie. Jeg hørte også bare nogle babs. Hold nu kæft. Jeg er ikke pervers. Nej, slet ikke. Nej, det er jeg ikke. Hvorfor sidder du så og taler om ulækre ting? Så er man ikke pervers, man er kun pervers, hvis man ser Red Tube. Hvem ved, om du har gjort dem til? Nam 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 nam. Yeah. Det. Det ved man det. Det ved du. Nej, det ikke gør jeg. en skid om. Man ved aldrig. Fuck det der. Du skulle se mig, at du lige går. Kan vi forholde os til spillet, tak? I stedet for Counter-Strike. Source og alt muligt. Altså, Snakkede I om klamme ting? ej, slet my ikke. God. Nej, Jeg vidste overhovedet ikke, Dulli han var sådan. Nej, det har vi slet ikke. Bare rulle det over en helt normal dag. Oh my god, jeg må vist lige have en alvorlig snak med Dulli. Hvorfor? Jeg vidste ikke, at en af mine bedste venner, det var sådan. Det er han Johnson. Nej, Dulli? Nej, han gør ikke. Tror jeg ikke. Fuck, man. Og YouTube, i morgen, der kommer der ikke nogen video op, fordi, altså, for det første magter jeg det ikke, og for det andet, så skal jeg til Aarhus hele dagen, så hvis det er forklaringen nok, så Det lyder ja. noget. Ja, jeg er forpligtet til det. Skal du blive gang? Jamen det, jeg skal til min kusines fødselsdag. Det er en kusines fødselsdag. Mathias. Jeg elsker den der stemme. Kusines fødselsdag. Hvad? Jeg vil skide på mit hoved. Eller hvad jeg? Han er mærkelig, ikke også YouTube? Nu er det her. Masser af Iron. Du er født med en for stor pik. Hvad? Du hørte det ikke. Hvad sagde Kan du jeg? ikke sige det der til Emil i stedet for? Eller Nørgaard? Han har sgu da også en stor en. Er Fuck det ham det, der du går op i? ex-samo. Der er en anden ex-homo herovre med mig. Ex-samo, fuck er din fede røv. Ikke samurai? Ja. Han er sgu da flink nok. Ja, han skal ikke stjæle min mine, han stjæler alting. Fuck ham, skrid, han skal dø. Er du venner med ham? Ja. Hvorfor sletter du ham så ikke, hvis du ikke gider have det? Leave.
Han må da gerne være der, Mathias. Nej, det er mine ting. Alting. Hvad har han taget det? Han tager måske noget jern. Hvis han gør det. Det er jo bare jern. Kæft, jeg bliver sur, hvis han tager noget. Det er jo bare jern. Han må ikke stjæle noget som helst fra min mine. Vores. Hallo, han stjæler måske noget diamond. Så kan jeg bare lige så venligt spørge om han ikke vil aflevere det tilbage. Det vil han sikkert ikke, fordi han er en stor fed kætting. Mathias, prøv at høre. Jeg er rigtig gode venner med ham. Så det tror jeg faktisk. Er du sikker på det? Ja. 100. Og han må ikke engang tabe til mig. Så skriv det til ham. Men hvis du ikke gider, at han skal tv til dig, når du ikke gider det, så slet ham. Leave examo. Prøv at sige det på en lidt sødere måde, for eksempel. Are you sweet to leave? Har du styr på tiden? Jeg finder i næsten 20 minutter. Ja. Kan vi ikke lige så godt bare tage den op til 25 eller 30? Det ved jeg sgu ikke. Kom nu. Det ved jeg ikke. Vi gør vores fans glade, hvis vi overhovedet har nogen. Det er i hvert fald ikke særlig mange. Jeg tror, jeg har en eller sådan noget. Så er det mig selv, der ser videoen. Det ved jeg faktisk ikke. Dum. Så er du bare gået ind og skrev. Jeg elsker dig. Og så bare så dig selv, der skrev det. Jeg elsker dig, Babs. Mathias! Okay, det er lidt underligt det her. Nede i den der mine der er der græs lige pludselig. Hold nu kæft. YouTube, bare skriv i kommentartråden, hvis I synes, den er for klam. Ja. I skriver bare, jeg er overhovedet ikke klam. Det er jeg jo ikke, vel? Nej, overhovedet ikke. Der er jo Dulli, og jeg er overhovedet ikke klam, vel? Nej, slet ikke. Slet ikke derfor, vi er. I talte overhovedet ikke om det i går, der hvor jeg ikke var der. Vi talte overhovedet ikke. Vi sad overhovedet ikke og surfede på noget. Nej, slet ikke. Ej, gjorde Dulli det? Gjorde han? Ad! Ad, hvor ulækkert. Oh my god, du har gået en anden en hårdere også, fordi ham der ikke Sam, han har fået en hårdere. Skal jeg lige spørge ham? Ja, sig det, at man skal fuck ud af det her område her. Måske ikke lige på den der måde. Hvem er det? Sam homo-tingling. Jeg TP'er lige til dig. Ja, han skal sutte. Sam, please leave. Hvor er han? Han er derovre. Samurai, are you and your friends sweet to leave? Jamen, sker du ham, eller hvad? Nej, jeg skriver bare der. Hvad fanden betyder sweet? Sød. Det vidste jeg ikke. Oh my god. Selvom jeg ikke vil påstå, at jeg er den bedste single, så ved du ikke engang, hvad det betyder. Synes du er den bedste til engelsk? Jeg siger, at jeg ikke vil påstå, at jeg er den bedste til engelsk. Hvorfor er det, du hader så meget matematik? Jamen, jeg kan ikke finde ud af det. Seriøst. Jeg er bedre Anden til dansk. tabellen, den kan du sgu ikke godt. Jeg er bedre til dansk. Det er jeg bare ikke. Problem. Jeg elsker dansk. I hate it. Jeg hader matematik. Jeg elsker matematik. Men ved du hvad? Hvad jeg bedst kan lide? Okay. Du kan bedst lide babser. Mathias! Nu lukker du røven, okay? Jeg fandt diamond. Har du? Ja. Okay. Hvad? Nu gik min diamond pickaxe i stykker.
Jo, jeg fik stadig. Skråstreg Z. Home. MM. ABM2. Ja, okay, så skal jeg lige vente. Mange What? homes. Jeg kan ikke have flere end 10 home. Har du da sat 10? Ja. Ja, okay, det har jeg også. Det fandt jeg også ud af på et tidspunkt, fordi jeg troede, at man kunne sætte uendelig, men det kunne man så ikke alligevel. Sådan. Jeg fjernede lige et. Fedt, du faldt i lavaen, ikke? Jeg fjernede et, jeg kaldte for Claus. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor det var henne. Måske skulle du lige have tjekket først. Jeg er lidt ligeglad. Jeg tror, det var et eller andet sted inde i Old Town, sådan en villager. Ja, okay. Der kan jo nemt komme ind. Nå, Der kan jo nemt komme ind. jeg orker bare ikke tjekke, og det er derfor, jeg har sat hunden der. Jeg skal lige se. Det er Purspotters Extremorai. Ja, kan du ikke få dem til at skride? Jo. Seriøst, de tager jo alt godterne, mand. Nu TP'er Ja. jeg hen til FTPX. Samu. You and Purspot sweet to leave. Nej, han er jo muted, han er. And Mathias. Mine. Jeg har bare lige skrevet til ham. Jeg holder lige øje med dem. Nej, men du kan ikke gøre det, fordi han bliver nødt til at skrive på skiltet. Hvad? Hvorfor vil de have, at du skal gå? Mig? Hvad? Ja, jeg skal gå. Han siger, at det ikke er vores, det er alle sammens. Det er mit. Eller ja, det er vores, sgu da. Jeg fandt lige mere diamant. Det er sgu da vores, det er os, der fandt det. Ja, skriv det til dem. Kan jeg godt skrive MSG til ham? Ja. Kan han godt skrive tilbage også som MSG? Nej, han skrev med skilt. Han skrev som en MSG til mig. It's not yours, it's everybody. Jamen, han TB'ede bare til mig for at komme derhen. Så Ha, han skrev me som MEH. Shit, hvorfor er der så meget lava? men det byder 250 på en emerald. Du er det på 500 for en emerald. Yes! Han sagde, I got to go, bye. Skal du yes til ham? Nej. Han har bare skrevet på et skilt. Ja. Men Purspot, han er her stadigvæk. Får han til at gå. Det er fint nok, hvis han bare ikke hugger noget overhovedet. Så er jeg sgu lidt ligeglad. Hvis han hugger noget, så banner jeg ham. Det kan du ikke. Det er okay. Nej. Make some hacks. Så bruger jeg hack. Så banner jeg ham via hack. I just found whetstone. I just found, jeg har 10 diamanter. Har du overhovedet fundet nogle diamonds nede i miner før? Altså, Ikke en rigtigt. på Kubiville. Jeg er heller ikke rigtig late, så... Hvad? Jeg er heller ikke rigtig late, så... Later, hvad? Late! Nå, du sagde bare later. Nej, ikke gjorde jeg. Det lød sådan. Vi kan alle høre forkert. Ja, jeg er også gammel med at miste hørt. Nej, du er ej. Så skulle du høre min mor. Vi har filmet Hvad siger du? Vi har filmet 25 minutter. Vi skal have den højere. Nej. Skal vi stoppe her? Jeg skal lige hugge det her jern. Jamen, det gør du bare. Jeg havde faktisk ikke glemt at filme til YouTube. Har du overhovedet ikke filmet?
Det har jeg faktisk. Godt. Der var en, der bød 500 for en emerald. Så kan det sgu da bedre betale sig at finde en. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har. Jeg tror, det er 1004 kubis. Mathias, du ved godt, hvis du vil indvinde en villager, hvis du så giver ham 2 lapisblok, så får du en redstone. Ja. Skal vi ikke gøre det? Hvorfor? Ja, jeg synes Du kan få udvidet området mega nice. Ja, men redstone, det er meget mere besværligt at gøre det med. Og hvad så? Det gider jeg ikke til. En lapisblok, den dækker jo mindre. Ja, det gør jo ikke noget bedre. Fordi 2 lapisblocks, det er det samme som en redstone. Ja, okay. Jeg har også en lapisblok til års. Har du? Ja. Tror du godt, vi kan få den til byen? Ej, jeg venter lige, fordi jeg ved ikke, hvor seriøst det er, du taler om. Okay. Det er bare fordi, det der med, at vi skulle have nedlagt muren og bygget en ny også, det skal vi nemlig bruge ekstremt meget. Ja, hvad fanden var det nu, jeg skulle sætte? Skal I have bygget en ny mur? Jeg synes, den er stor nok. Nej, men vi bygger den en gang højere ud i siden. Hvad har han fundet? Mhm. Hvad har han fundet? Jamen, han TP hele tiden til mig, og jeg finder redstone. Hvad skal jeg luge? Det er faktisk ret nice at have en bedre computer end Brian. Jeg vil sige, det er en pænt god computer, jeg har. Okay, hvad Fint færber. Jamen, jeg synes også, det er rigtig dejligt. Og de sælger den en gang med ud i Bilka, der har de kun bærbare. Ham der pøsbræt, han gik ned i lavaen. Hehe. Så det kan han have rigtig godt af. Hvorfor? Har du ham Så kan han lære ikke at stjæle vores ting. Han døde også. Han havde ingenting på sig. Jo. Nej, prøv at kigge i chatten. Nå, men Ja. Skal vi begynde at lukke? Ja. Ses! Ses, hej!